Jeg har fået mig en kæreste. Ja, tak, tak. Desværre, ladies. Okay. Jeg har fået mig en kæreste, og hun er skide sød og dejlig. Jeg er mega glad for hende. Virkelig glad for hende. Jeg er det, man kalder forelsket, simpelthen. Hun er max dejlig. Og jeg er forelsket, også selvom jeg godt ved, at det ikke skal være os to for altid. Ja, det ved jeg godt. Det har hun sagt til mig, nemlig. Jamen, det er rigtigt nok. Det sagde hun til mig. Jeg forstod det ikke til at starte med. Prøv at høre, jeg tænkte sådan der, ej, altså, vi har det da godt sammen. Men så forklarede hun det, og så kunne jeg selvfølgelig godt se, som hun sagde, Mads, vi er jo bare ikke det rigtige stjernetegnsmatch. What to do, altså. er der nogen hen, der vil indrømme, at de måske gør det der med lige at finde en partner, og så tjekke stjernetegnet. Er det sådan en ting, man gør? Ja. Ja, okay, I var meget hurtige. Ja, for helvede, vi er jo ikke psykopater, mand. I gør det? Ja, okay. Må man spørge? Bare fordi, jeg har lidt problemer med det, nemlig. Må man spørge, hvorfor? Ja, I ved det heller ikke selv. Har I kærester? Nej. Jeg ved hvorfor. Hvad er det værste stjernetegn og den par med? Skorpion? Okay. Ja, yeah, sorry, hvis der er nogen. Okay. Er tvillingen god? Den er okay? Okay. Ja, jeg er for altid. Ja, fordi tvillingen, den lurer ikke derhjemme, åbenbart. Der er den forfærdelig. Og problemet er jo sådan, jeg ved ikke, hvad man skal sige igen. Også fordi det er jo sådan noget hokus pokus, som man ikke kan forstå. Altså, det er jo ord, som man aldrig har, jeg har aldrig hørt dem. Det er jo sådan noget, altså, jeg kan sidde derhjemme i sofaen, og så kommer min kæreste ind, og så er hun sådan, man tænker, hvad? Har jeg gjort galt? Nej, man, det er også bare fordi, dit jordtegn i ascendansen, et eller andet med lufttegn, er helt off. Og man sidder bare, man aner jo ingenting, altså. Jeg kan ikke komme med noget modargument til det, jo. Hun tror så meget på det, jeg kan jo ikke sige noget. Jeg har virkelig prøvet at finde en modargument. Jeg tænkte, okay, nu gør jeg noget smart. Jeg finder en masse seje tvillinger, og så siger jeg, prøv at høre, ham her, eller hende her, de er også tvillinger. Der er seje personer, der er tvillinger. Det viser sig, der er ikke seje personer, der er tvillinger. Jeg googlede, den første, jeg kom frem til, det var Lars Boje Mathiesen fra Nye Borgerlige. Han bliver stærkt efterfulgt af Lotte Heise, som jo ikke er som sådan et ondt menneske, men super irriterende er hun da helt klart. Ja. Så var der var en, det var kronprinsen. Desværre Joachim, som man jo ikke kan bruge til noget som helst, altså. Men hun er virkelig, altså hun er skidesød dejlig, og hun er meget pænere end mig. Det var jeg ikke overrasket over. Men ja, okay. Men hun er meget pæn. Hun er det, man kalder en overskuing, simpelthen. Og det gør bare, at jeg sådan føler, at jeg hele tiden skal gøre ting for ligesom at komme op på hendes niveau. Så jeg gør super mange ting, jeg ikke har lyst til for tiden. Hun kom på et tidspunkt hjem og sagde, Mads, kunne det ikke være hyggeligt, hvis vi var vegetarer sammen? Jeg hørte mig selv sige, jo. Det havde jeg faktisk godt lidt selv gået og tænkt på. Jeg spiste ikke kød i 4 måneder. Hjemme hos hende. Ej, jeg stoppede faktisk med at spise kød, og det var... Det var faktisk ikke så svært, som jeg lige troede. Det svære ved at stoppe med at spise kød, det var at skulle hjem og sige det til min familie. Fordi de kommer fra Nordjylland. Det er ikke sådan noget, man tager så godt imod. Jeg kunne huske, at jeg fortalte til min mormor, og der var hun sådan meget, det er noget pjat, Mads. Det er noget pjat, Mads. Altså hun blev skidesur, hun sagde bare der, det er noget pjat, Mads, det går ikke, Mads. Er du sikker på, at det skal være hende? Jeg sagde, det skal det ikke, mormor, det har hun allerede fortalt mig. Så det behøver du slet ikke bekymre dig om. Ha, I har været søde og optaget for. Nu skal I give en støj til svært. Martin Nørgaard. Mads de Kok!